Nyfaldet sne, det er rigtig godt til mange ting. Godt til at rense tæpper, hundekurve, dyner osv. Ud i kulden med det. Og nu her i dag har jeg taget tæpper. Jeg har taget mine ægte og tæpper og uldtæpper osv. ud og lagt dem i sneen. Og den her har faktisk ligget der i nat. Man kan lægge den både med lun nedad først, og så banke den, og så vende den, og så banke den på den anden side. Og det er bare så flot. Når man så har, det har ligget der et stykke tid, så kan man børste her. Kan man børste med en lille børste, men i dag har jeg også taget min store stivkost. Hvis det er nogle store gulvtæpper, så kan man jo godt lige bruge den her store. Det er med til at give en hel masse frisk luft og motion og støv og husstøvmider og ikke mindst husstøvmidernes fækalier, som jo er dem, der giver støvallergi, kommer væk. Og man siger også, at farverne bliver klaret. Hej, fru grøn fra Sorød.